Jeg har en her. Der er en forening med musik og dans, så vil quizzen også beskæftige sig med musik, så vi kan kalde det en musikquiz. Kend din musik. Og det går ud på, at vi har en lille spilledås med. Okay. Men du må ikke sige det igen, fordi det skal genbruges. Den gruppe der, som har været med til adskillige Melodi Grand Prix, og de har endda også vundet en gang. De er endda lige ved at tro, det var det nummer der, de vandt med, var det ikke det? Men det er faktisk det eneste, de har kunne slå igennem, og det er det nummer her. Og næsten. Det gør jeg også. Der var overvejende stemning for H.C. Andersen, men det er ikke rigtigt. Det er afprøvende. Det er ikke rigtigt. Men det er en minusvendig job, som er for folk. De allerfleste, de siger Europa er så godt. Det er godt, det er lugt, og det er fisk i dag. Men ikke fordi farve og farve dog. Men sammen sammen er syden og forstanderne heden og der hun så er med. På sidste nummer, en gruppe, som i hvert fald en del af jer burde kende. De er stadigvæk fremme. Der er stadigvæk reklamer for dem i fjernsynet.
om, at nu har de genudgivet deres alle deres, så nu får man 3 CD'er, 2 CD'er, og alt den der. Men hvad hedder den gruppe, som hvilket nummer er nu? Toppen i slutningen af 60'erne, begyndelsen af 70'erne. Men som sagt, de spiller stadig væk. Nej, det var sandt, det var. Ja. Får vi en chance for at skåle vandet dernede? Skål! Nummer på. Du skulle ellers have sat det på. Men Hun er ikke tom. jeg kommer lidt væk lige. Hør nu på bilen. Vind om. Vi har en forsager her i bilen. Der må jeg helt ikke. Inger, den tryk på. Det er jo tryk på. Så er det kun dig, du har i vildt. Jeg har det, jeg godt kan lide. 6. Lige står der ikke 0-6. Lige inden vi trækker helt op, skal vi lige skåle, mens vi vender igen. Danser Daniel Bauden, og så den her rundt. Og så skal herren tur, og Daniel hun danser 4, men herren han når kun og danser 2, og så passer han lige her. Han danser stadigvæk, han 4 valgselspil. Når vi drejer, så drejer Daniel lige til side den vej rundt, så siger det er ikke så vanskeligt at holde rollen. Daniel Bauden. Ja, Bauden. Og vel. Og en gang her. Og stor fald. 1, 2, og 3, og 4, og 5, og 6, 7, og 8, og 1, og 2, og 3, og 4, 5, og 6, og 7, og 8, og 1, 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 11. Og flyver. Og
skulle have haft den sidste dengang. Det får I ikke. I får lige godt.